Sig mig, patient. Hvad har du at rapportere? Banden består af 6 katte. De laver en masse ballade nede i Hoogie's Alley. Den hippeste af dem er Spook. Han er partner med den sleske Fancy Fancy og med Brain, der er dum som dør. Disse tre opererer under Choo-Choo og Benny the Ball. Choo-Choo er en perle, der kommer i dårligt selskab. Benny han er bare lidt småfed. De arbejder alle 5 for én fyr, nemlig Top Cat. Han er den ubestridelige leder af banden. Vennerne kalder ham TK. Glat som en ål, han har det lokale politi i sin hulehånd. Sig mig så, patient. Hvor kan vi fange disse fyr? Der, hvor alle andre fanger dem. På det bedste sted for tegnefilm, Cartoon Network.